Den her honning, den sælger sig selv. Der skal ikke nogen argumenter til. Når jeg først har prøvet sådan en nødcreme honning her, ja, nu kan jeg kan godt høre, at det lyder som en salgstale, men det må jeg også selv om. Ja, selvfølgelig. Det er altså simpelthen et produkt, et ægte produkt, som... ja, men når vi har... Der er ikke, det er ikke for, vi laver nu siger rigtig ægte meget produkt, jamen, honning ikke ægte. Nej, det er det desværre ikke. Altså der findes honning fra, nu skal jeg ikke nævne, men der findes meget honning, der er lavet på glukose eller på rosukker med essens i. Det er sådan noget flydende stads, og så tror folk, at det er honning. Det er der altså ikke. Det kan du få her hos Kong Christian den 10. Det er ægte. Sådan en hasselnødcreme her. Altså bedre findes det ikke. Ikke til prisen.